Men nu skal det handle om lystfiskeri. For i efterår havde jeg fornøjelsen af at forsøge mig med en fiskestang i Ishøj Sportsfiskerklub, heldigvis under kyndig vejledning. Det er onsdag morgen, klokken er lidt i 9, og TV Ishøj er mødt morgenfriske op i Ishøj Sportsfiskerklub på Tangloppen ved havnen. Hver onsdag året rundt mødes en fast kerne af pensionister for at hygge sig. Der bliver fortalt fiskerhistorier, der bliver drukket en enkelt øl eller to, og der bliver spist en god frokost, og så bliver der naturligvis også fisket. Formanden for klubben hedder Henning Larsen, og han er uden tøven taget en ekstra fiskestang med, så han kan introducere mig for fiskekunsten. Og det her, det er så middagsmaden, som Torben har transporteret herud i sin cykelvogn. Det ser vi og smager vi nok noget til lidt senere. Men allerførst, så skal vi have lidt morgenkaffe på klubhusets terrasse, før det går løs på de vilde våger. Eller var det ved åen? Ja, hvor skal vi tage hen og fiske i dag? Jeg tror, vi tager i åen, ikke? Nå, hvem vil i åen, og hvem vil... Jeg vil gerne i åen. Ja. Altså, jeg har ikke gået med støvler med, så jeg ved det. Har du heller ikke med i dag? Og min søn, han lånte den, han var oppe i Frederiksborg, der havde puttet en tæksø. Ja. Der fanger de heller ikke overhovedet noget. Fisken var døde inde ved landet. Ja. De skal ikke koge sig lidt. Har I kunne mærke noget herude i forhold til, at fisken er døde på grund af iltmangel og algeegn? Nej, det er ikke. Nej. Altså, er det inde i fjordene, eller? Ja, Limfjord. Ja. Altså, Mariagerfjord, ja. Men altså, faktisk hernede, men altså, jeg tror nok, det hænger noget sammen med, at kommunen tager jo de der boringer der, som de pumper ned i Store Vejle. Det er derfor, der er så meget vand i den, og jeg tror, at det gør noget på. Når vi fanger fiskene, så... Der er god strøm over i åen. Ja. Så får de jo kunstige åndedræt. Så de kan blive lidt vilde. Ja. Så sidder jeg og scorer point på sådan noget. Der er en tydelig mærke, at du går ned på sygesiden, så er det på, så er det galt. Rigtig, den går. Så var det tid til at finde udstyret frem. Så må jeg sige til, hvis jeg kan hjælpe med noget. Jamen, jeg synes, jeg kan hjælpe. Nå, Henrik, du skulle lære at fiske, sagde du. Ja, hvad er det, du gør her? Ja, jeg vil så rigtig en stang til. Den her den til mig selv. Ja, den til dig selv? Ja. Det vil sige, at jeg skal have lov til næsten at række min egen stang til her? Det kan du godt få lov til. De gavede var hurtige til at pakke og var hurtigt på vej ud. Men det varede endnu et stykke tid, før vi blev færdige. Ja. Nå, Henning, det var min fiskestang, du har fundet frem der. Og nu skal vi lige sætte hjulet på først. Okay. Og det skal lige spændes ordentligt. Nogenlunde ordentligt fast. Okay, nu har jeg jo ikke fisket før. Nej. Så jeg håber på, at du bliver en god guide for mig nu her. Første gang, jeg skal ud og prøve det her. Ja, altså nu er det ved det. Hvis jeg er rigtig god guide, så bliver du helt bit af det jo ikke. Men, Tror du, jeg bliver bit af det? Ja. Okay. Men det tager jeg ikke at love dig. Nej. Nu er det jo ikke den bedste årstid, jeg så fisker på endnu. Men det var ikke så længe før, det er det. På grund af, at der ikke er nok fisk i øjeblikket, eller? Nej, det er på grund af det varme vand. Ja, det har været varmt i sommer. Ja, vandtemperaturen er. Men nu er det jo her lige 1. september, man kan mærke, at der er omslag nu. Bliver det så bedre? Ja, altså nu de fleste fisk har det jo bedst med en temperatur på omkring 12 grader. Ja. Som er deres ideelle temperatur. Men der er jo det ved det, lige for øjeblik, der går ud fra vandtemperaturen er omkring 20, ikke? Så det er lidt for varmt til dem. Ja.
Hvad er det, du gør? Det er ved at så trække snøren igennem alle øjerne her. Det er ret væsentligt, at det er igennem alle øjerne. Okay, det er simpelthen øjerne, der er heroppe på siden af fiskestangen. Det betyder jo, når man skal udtrække en fisk, at hvis det ikke er det, så risikerer vi bare at miste den. Så det er noget, man skal være en lille smule omhyggelig med. Ja. Okay. Og så krogen, den kommer så på spidsen vel derude? Ja. Og min gang når så langt. Ja. Hvad bruger I i dag, når I skal fiske? Se, når du kan fiske før, og du skal lære at kaste med en fiskestang, så har jeg tænkt mig, at du skal prøve med en wobbler. En hvad for en? En wobbler. Okay. Og det jeg har sådan nogle gode nogen med, som en der også mellem mig laver. Det vil sige, at jeg skal ikke have rigtig mading på, det er sådan en... Jeg skal lige prøve at vise den. Det er sådan en her. Og det, sådan en der. Og det har vi imellem, som laver dem der, og han er vældig dygtig til det. Det vil sige, det her fisken så skal blive på? Ja, hvis den vil blive på. Han kalder dem navy-wobbler. Jeg hørte, I snakkede lidt om regnorm her til morgen. Jamen altså, det er jo sådan lidt forskelligt. Altså, de er mange fisker med orme. Ja. Ja. Nu er jeg desværre ikke selv til at så fiske med orme. Jeg kan bare lige fiske med noget andet. Ja. Hvad bruger du, madker eller majs? Nej, eller? Jeg bruger udelukkende blink. Eller spinner. Ja. Men altså, det er så bedst i mit temperament. Ja. Ja. Er der forskel på, hvad der er bedst? Lige for øjeblikket er det bedst med orme. Ja. Det må jeg lige til at sige. Men det er altså bare ikke rigtig meget. Nej. Men resten i klubbens medlemmer næsten spiller ikke nogen rolle for dem, men altså, har det bare sådan, jeg har det bedst med, så bedst med blink eller spinner. Hvorfor er det bedst med orme lige præcis nu? For det er mere stille og roligt, og fiskene de går stille og roligt på grund af varmen. Så der er større chance for at fange fisk på den måde. Det er ikke fordi, de er ekstra sultne i øjeblikket, så de kan lugte dem eller et eller andet? Nej, der er simpelthen så meget mad i vandet, så de behøver ikke engang at jagte for os at fange noget. Det giver sig selv, for de bliver næsten bare så stå stille og så åbne munden. Ja. Hvis man går, når man nu kommer over til fiskbandet og kigger, og så er det sådan lige før, man kan se alle de der små, alle fiskeøgene farer rundt. Og det gør jo, at det er en lille smule sværere at fange fisken lige nu. Aha. Ja. Jamen, jeg er spændt på, at vi kommer derud. Jamen, nu har vi fået rigadin til. I første omgang, ja. Så kan vi gå over og kigge på det. Så skal vi over og se, om vi kan lære dig at kaste med det. Ja. Ja, det glæder jeg mig til. Jamen, skal vi prøve at gå hen til ugen? Henriette, og se det. Ja. Eller fiskekar, det vi kalder karret. Nu har jeg set, at de har spredt sig sådan lidt rundt omkring de andre. I plejer ikke at stå sammen? Nej, vi plejer lige snart vi er færdige med morgenkaffen og skal ud og fiske, jamen, så er vi spredt på næsten for alle vinde. Ja. Ikke? Altså, ligesom vi har alle sammen i G-amper, man mener, chancen er størst jo. Okay. Hvordan skal man egentlig holde den her, når man går med den? Helt nøjagtigt, så skal du holde den sådan her. Sådan og, der? Ja, og det hænger sammen med fiskestangen. Det er sådan lidt dyrt noget. Så hvis man skulle gå hen og snuble, når man går i naturen, så og knække håndtaget, det er det kraftigste. Så der er chance for, at man ikke knækker stangen. Okay. Og det er ærgerligt at komme ud, og så skal fiske. Og så man starter med at snuble og knække sin fiskestange, og så kan man tage hjem igen. Ja, det er lidt ærgerligt. Okay. Jamen, Henrik, skal vi prøve at gå ned til vandet og se, om vi kan finde ud af det? Ja. Nu har jeg jo ellers hørt, at man sådan skal snige sig ind på fiskene. Det har jeg set i de der fiskeprogrammer, som jamen, der har været. Jamen, det kommer jo an på, hvor man fisker henad, og hvad man fisker efter. Nu skal vi først forsøge på at lære dig det jo, ikke? Jo, men, det vil sige, at vi behøver ikke liste herhen. Nej, det gør vi ikke. Så prøver vi at gå ud, og så prøver vi at sige... Og så nu tager jeg stangen, og så tager vi min stang med ud. Ja, og så prøver jeg lige at demonstrere for dig først. Ja. Hvordan? Jeg har altså også... Jeg kan jo se, at du har sådan noget fisketøj på i de rigtige farver. Hvad med mit tøj her? Det passer jo ikke så godt til det her. Spiller ikke nogen som helst rolle. Gør det ikke det? Ikke efter min overbevisning. Nu prøver jeg lige at vise dig, hvordan man kaster. Med en fiskestang. Ikke, man tager fat i med fingeren her, med pegefingeren her. Slår bolden over. Fører stangen tilbage. Og så gør vi bare sådan der. Den røg langt ud i vandet. Hvor mange meter ryger sådan en? Jeg kaster ikke så langt, så jeg vil skyde på det en 30-40 meter. Men altså, jeg ved det faktisk ikke, men der er nogen, de kaster jo meget langt, og når man hører, de kaster 80-90 meter. Men nogen
tror jeg nok, de overdriver en lille smule. Men der er nogen, der kaster væsentligt længere. Så er det jo ret væsentligt, altså indspændingen. Og hvorfor gør man det? Og det varierer hastigheden, det er for at få chancen for at præsentere arven rigtigt. Okay, nu kommer den ind her, ja, kan jeg se. Ja, og der kan jeg se nu herinde, der er lidt grød på. Ja, der er ikke nogen fisk. Nej. Men du har fanget lidt tang. Jeg har fanget lidt tang, det er god til. Hvad nu, hvis du havde fanget en, hvad så? Ja, så har jeg råbt hurra. Okay. Vil du prøve? Ja. Råber du også hurra, hvis jeg fanger noget? Ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. Kan du kigge, hvad jeg gør her? Ja. Om jeg nu gør det rigtigt? Ja. Først kører du den hen her. Nå, ja. Vi prøver lige der. Og vi skal lige have den en gang mere. Sådan der. Men holder jeg rigtigt? Du holder rigtigt der. For hvis du skulle være heldig at fange fisk, så river den ikke stangen ud af hånden på dig. Okay. Og nu skal vi så have pegefingeren ned her. Helt henover. Det er yderste. Ja. Og det, vi fisker med en fortsat søren lignende sådan, at den er let at knække nemlig. Derfor der er det sådan. Så fører du stangen ganske langsomt tilbage. Tag fat med den hånd der. Og så er det spørgsmål om at så slippe på det rigtige tidspunkt. Hov! Ja, det var, der slap du for sent. Så okay. Du spænder bare ind igen. Altså mit blink, det ramte lige herude foran mig. Så slår jeg over. Bolden over, ja. Ja. Godt. Jeg fører den tilbage. Ja. Og heller ind. Og du skal stadigvæk holde det op. Det glemmer jeg. Ja. Men det var så den eneste fejl, jeg lavede denne gang, ikke? Ja, ja. En fejl mindre hver gang. Ja. Og det vil sige, at om en halv time, så kan jeg klare dig selv. Ja. Jeg kan godt forstå, at man bliver lidt bit af det. Ja, som lystfisker. Der er jo en vis spænding i det samtidig med. Ja. Og så er det jo nok lidt af urinstinktet, det der med at så gå ud og så fange sin mad selv, jo ikke? Altså. Ja. Er der nogen konkurrence i at fange de største fisk her? Ja, det er der. Vi har løbende helt året igennem. Simpelthen et spørgsmål om, hvem der fanger den største fisk. Vi har sådan en konkurrence i klubben. Der er dels konkurrence på de største fisk i de forskellige arter. Og så har vi så også konkurrence i hvor vi holder nogle klubmesterskaber, det gør vi 4 gange om året. Og der er fisk, der er fanget der. Og det, hvem der scorer flest point, men det er ikke spørgsmål om det største, det er mere spørgsmål om, at man har et pointsystem, hvor man så samler point sammen. Aha. Og på den måde, jeg får en klubmester. Det var jo rigtig hyggeligt at stå der side om side med Henning. Men det til trods meldte sulten sig, og vi fulgte grillduften tilbage mod klubhuset. Torben, vil du fortælle os lidt om, hvad det er for noget mad, du har lavet i dag? Ja, det vil jeg da meget gerne. Det er jo Torbens deller, men ikke dem. Fiskefrikdellerne, og det er egen opskrift, og det er selvfanget fisk, og det er så suppleret op med lidt rå kartoffelstykker og lidt hakket løg, tomat, og det står så og skimmer i en smørklat på grillen, og så er varmt flyt til og remoulade. Det er dagens ret, månedens ret, for vi har jo en tradition for den første onsdag herude, når vi mødes, så er der en eller anden, der påtager sig at lave maden. Og om vinteren, som sagt, så kan det være gule ærter, brunkål, forloren skildpadde og så mange andre ting, men i dag står den altså på fiskfrikdeller, og så har vi en tradition, hvor vi tilmelder os, og så betaler vi 20 kroner hver. Og det går sådan, så vi kan holde maden inden for den pris. Ja. Så stod der ikke noget der, Bjørn? Men nu er Ole jo kommet. Vi hørte jo alle sammen ved morgenbordet, at Ole han var god til at fortælle historier her, og det var ham, alle løgnhistorierne kom fra. Jeg hørte noget om nogle pingviner. Pingviner? Kan vi høre en lille historie om de der pingviner, Ole?
Jeg har sagt, at med det apparat på, der egner pingvinerne sig ikke. Den er for uartig, men til gengæld så hørte jeg om en mand, der kom fisende ind over Valby Bakke og ned i Vesterbrogade og ind på det første værtshus. Og der bad han noget stærkt at drikke, og det var også helt i orden, det fik han. Da han så sidder med sin shoes, så kigger han sådan lidt rundt, så siger han, er der nogen her, der ved, hvor store pingviner kan blive? Og der var altså en af brænderne der, det vidste han da godt, fordi de er sådan omkring en meter høje. Shit, sagde manden, så er det sgu en præst, jeg har kørt over. Og det er det nærmeste, vi kommer pingvinerne. Det var jo